Fredag den 27. august indviede transportminister Benny Engelbrecht Ishøjs splinternye biogastankanlæg, som skal forsyne de lastbiler, som kører på biogas og dermed være med til at reducere CO2-udledningen. Anlægget er det første af i alt 4 biogastankanlæg, som kommer til at ligge på motorvejsstrækningen mellem Aarhus og København. Lastbilerne er det allervanskeligste, altså det at finde den rigtige teknologi til fremtidens grønne lastbiler. Der er et stykke vej nu, men biogassen er det, der på den korte bane er det mest realistiske. Og derfor er det også godt, at der er virksomheder, som er klar til at investere i det. Hvem skal det nye tankanlæg forsyne med biogas? Jamen blandt andet Arla kommer til at tanke herop, og det kommer Netto også til. Og Rema skal bruge det her til at fragte dagligvarer ud til butikkerne. Arla kører rundt herinde i byen til blandt andet, jeg tror, restauranter og til supermarked også. Så det er vigtigt, at de kommer derind og får både noget klimavenligt at køre rundt på, men også lige så meget støjsvag at køre på biogas i forhold til at køre på en diesel. Hvorfor lige Horsens, Odense, Ishøj og Køge? Jamen, jeg kan starte med Ishøj. Det er ret væsentligt. Det her det er faktisk Danmarks trafikknudepunkt nummer 2. Og derfor var det vigtigt for os at ligge lige her. Der ligger i Ishøj, lige her i Industrikvarteret og Industribuen, rigtig mange distributionsvirksomheder. Udover Arla, så ligger Salling Group også op, og der ligger en del, jeg tror faktisk lige over på den anden side, ligger der Grofa. Så der er for os et potentiale i at se, jamen, hvor er det, at der ligger nogle lastbiler, der kører rundt med varer og dagligvarer, og hvor kunne der være et potentiale for os at levere noget biogas til. Så derfor var Ishøj faktisk et af de mest oplagte steder at starte. Og så også, vil jeg sige, at stor ros til Arla, der ligesom sagde, at vi vil være frontløber på det her. Så derfor valgte vi simpelthen Ishøj at have dialogen med Arla herover. Hvor stor er efterspørgselen lige nu på biogas? Ja, den er ikke så stor. Altså, det er dyre at køre på det her grønne brændstof. Og det er nok det, vi kæmper mest med. Men vi kan jo høre i dag, at der er i hvert fald nogen, der har lagt sig i selen og vil i gang med det her, i takt med, at vi får flere tankstationer. Og også det, bare tankstationen er her. Det er jo det her med, at det er hønnen eller ægget. Og der er ingen tvivl om, at hvis man ikke har nogen tankstation, så kommer der ingen biler. Så vi tror virkelig på, at der kommer langt flere lastbiler ud at køre her. Specielt her. Fordi det er lige foran København og stoppet inden København. Så det vil være oplagt at bo i Ishøj. Hvorfor biogas frem for el, for eksempel? El har ikke nogen særlig lang rækkevidde. Du kan ikke læse nær så meget på. Den her biogaslastbil, den kan køre stort set med det samme. Altså med den samme mængde. Og der er ikke nogen forskel, når du køber biogas eller diesel. Den kan lave den samme opgave lige så hurtigt og effektivt. Og skal ikke bruge tid på at lade. Det tager cirka 12 minutter at fylde en biogaslastbil op. Jeg ved ikke, hvor langt det tager med el, men jeg har hørt nogen om, at det tager i hvert fald 4 timer. Det er klart, at vi håber på, at hele lastbilsflåden i sidste ende ender med at køre på grønne brændstof eller på direkte elektrificering. På den korte bane er der nok ikke så mange, der kommer til at køre, men der er i hvert fald ingen lastbiler, der kommer til at gå over på biogas, hvis ikke der er tankanlæg, som det, som nu er kommet her og andre steder i landet. Lidt over 14 millioner kroner har staten bidraget med for at kunne sikre, at tankinfrastrukturen kommer op at køre. Og det er et væsentligt skridt for at få den grønne omstilling i gang. Hvordan sikrer man, at der også er efterspørgsel på biogas? Ja, på den helt korte bane, så er det klart, så er det nødvendigt med forskellige støtteordninger. Det er der for eksempel også aftalt, at man i forhold til den pulje af støttemidler, der er udbudt i år, også har mulighed for at søge ind på den mere omkostning, der er forbundet med at købe en for eksempel biogaslastbil, en brintlastbil eller en elektrisk lastbil. Og der er det klart, at jo dyrere en, jo mere omkostning er i forbindelse med sådan en lastbil, jo større støttebeløb kan man få. For de her kommer selvfølgelig ikke af sig selv. Der er ikke så mange, der tanker endnu, og derfor går der jo nok nogle år, før det bliver kommercielt interessant at lave tankanlæg som det her. Og så er det rigtigt forstået, at denne her skal lukkes op, låses op. Ja, ja. Ja. Hvorfor egentlig sats på biogas frem for el, for eksempel? Men vi satser på det hele. Det er ikke sådan, at vi, fordi det her er støttet, så siger, så skal der ikke være el, eller ikke være brint, eller ikke være et andet electrofuels, som bliver skabt på baggrund af overskudsstrøm, som så bliver lavet om til flydende brændstoffer. Vi skal satse på det hele, og der er nogle teknologier, der er klar nu, som biogassen, der er andre teknologier, som ligger lidt ude i fremtiden, men som er mindst lige så interessante. Og det, der egentlig måske er det vigtigste, det er, at vi har et dansk erhvervsliv, som har erklæret sig klar. Vi har virksomheder, der er klar til at investere, og det er jo fantastisk. Hermed erklærer jeg biogasanlægget for åbent.